Hvad er der? Fuck, du er grim. Du er grim. Danny? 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 Thomas? Ja? Nej. Nå. Danny? Thomas? Danny? Nej. Danny? Ja. Danny? Nej. Danny? Du er grim. Skal du have en øl? Ja. Så gå ud i køleskabet, mand. Nej. Så vil det være. Nej. Jeg henter den ikke til dig. Jo. Nej, det kan jeg sgu ikke. Jeg har allerede drukket 10 bajer af det. Du er da røv. Så har jeg det. Du har smidt pæk. Bare fordi du har det, ikke? Nej, det har jeg ikke det. Det har jeg ikke i går. Jeg gør det ikke i morgen. Jeg har aldrig nogensinde gjort. Jeg skal ikke suge pæk. Det skal jeg sætte med heller ikke. Pak. Pak. Dit svin, mand. Ej, Thomas. Fuck dig. Fuck dig. Gjorde det ondt? Ja. Hvad gjorde du? Du kastede den anden i hovedet på mig, mand. Så fik jeg telefonen op i skallen, din knold. Du skulle da ikke så slå dig selv. Nu kæft, mand. Fuck, du er dum. Danny. Fuck dig. Fuck dig. Skæve svin. Kører du så stille? Hvad fanden laver den? Hvorfor har man en næs? Den er bare det hele. Det er sgu da fladt. Træk den. Hvad fanden er der gang i? Det er falsk sted. Hallo Thomas, vi skal høre den her, ikke? Ikke? Nej. Ikke? Nej. Ikke? Nej. Ikke? Jeg forbandt i samtalen med en palmorgen, så jeg kaldte ham John. Johnny? John sagde, og så hørte efter. Lave slå på taven, alt det aggressiv. Jeg troede virkelig, der var fremtid i en rakker liv. Fuck du. Ja. Okay, jeg stikker til det over i. Hey Ronny! Fuck dig, dit svin. Hej. Sixpack. Nej, siger. Make it go, go. Hell yeah. Hej. Kom op. Nej. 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 Det er uacceptabelt. Hello, suspekt. Hello, respekt. Ba, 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 ba.